Jeg er den gyldne overgang på 92. Ja. Så det var inden du kunne pisse hul i stedet. Ja, det Det er passé. Det bliver ulovligt. Det kommer aldrig tilbage. Så det her skal vi forholde os til. Ja, den gik derned igen. Det gør det. Det er også en saks, den der. Ja. Velkommen til endnu en Venai-podcast. I dag skal vi snakke om noget, jeg har glædet mig rigtig meget til. Og som altid har jeg Jakob på min højre fløj. Emil styrer teknikken. Og så har vi inviteret en gæst i dag. Jesper, tusind tak, fordi du vil komme. Vil du ikke lige fortælle lidt mere om dig selv, hvis nu der skulle sidde en enkelt, der ikke lige ved, hvem Jesper er? Jo. Jamen, jeg hedder Jesper, og jeg er til daglig ansat som major i forsvaret. Det har jeg været i 37 år, og i de 37 år har jeg det meste af tiden arbejdet med krudt og kugler, og med uddannelse af kan man sige, af skytter. Så er jeg selvfølgelig gået på jagt. Jeg var med min far første gang, da jeg var 3 år gammel, og så fik jeg jo ret hurtigt også interesse for skydning. Så udover at være i forsvaret, jamen, så har jeg så mit eget lille firma, Lindgaard Precision Training, hvor jeg jo laver nogle skydekurser, skydeevents, jeg holder lidt foredrag, og så er jeg jo så også ansat sådan ved siden af ved Blaser Academy Coach, som Blaser Academy Coach, hvor jeg også holder skydeevents, tester blandt andet ammunition, og også skyder med blandt andet det, som vi har stående på bordet der. Så det er sådan en introduktion, tror jeg mig selv, ikke? Så det er jo faktisk ikke kun for hyggens skyld, at vi har inviteret dig. Fordi vi skal snakke om en kaliber, som vi har skudt med alle tre i lidt over et års tid. Blaser 8,5 gange 55. Og specifikt i dag 2 kugler. Barnskuglen og så sakskuglen. Fordi nu skal man jo skyde blyfrit her i Danmark. Det er jo fra i år, sidste sæson, hvor vi må skyde med blyholdige riffelpatroner. Og derfor har vi taget hul på ballet lidt tidligere for at få skudt tilpas mange dyr til at få en eller anden fornemmelse, for det er jo ikke en højteknologisk test, vi har lavet. Det er meget en fornemmelse og en oplevelsessnak, vi skal have nu. Vi har skudt, jeg har lyst til at sige 200 dyr mellem os, med henholdsvis den ene og den anden kugle. Vi har i hvert fald skudt med både barnskuglen og sakskuglen. Så vi glæder os sindssygt meget til at snakke lidt teknik med dig, og lidt erfaring med dig, og hvad du har oplevet. Og så vil vi dele lidt af, hvad vi har oplevet. Ja. Så bare for at starte helt hårdt. Hvad synes du selv om de her blyfri patroner? Der er jo ingen tvivl om, at vi jo som menneske altid kan huske det, der altid har været. Ja. Og det var jo bly. Ja. Det er jo det, vi altid... Når lortet ikke virker, så er det jo fordi, det gamle, det altid virkede. Ja. Jeg kan kun sige, at det der virker. Og jeg var egentlig så heldig, at da jeg i midten af 90'erne flyttede til Aabenraa, var jeg heldig at lære en amerikaner at kende, som introducerede mig til Barnes X-kuglerne allerede der i starten af 90'erne. Ja. Så jeg har faktisk skudt med blyfri Barnes kugler siden der 93 stykker, og skyder stadigvæk med den, blandt andet også i den der 8555 der Barnes TSX der. Ja. Ja, for de har altid været blyfri, Barnes-kuglerne. Ja. Okay. Så, Og hurtig hovedregning, så det 33 år. Jeg er den gyldne overgang for 92. Ja. Så det var inden du kunne pisse hul i stedet. Ja, det var det. Så, ja. Nej, og det virker, men det er jo også nok det, vi kommer lidt ind på lidt senere. Der er jo nogle ting, man lige skal være opmærksom på, for det er noget anderledes noget end det der blyholdige, som jo vi overgår til blyhold, eller blyfri ammunition til jagt jo. Mm-hmm. Vi må stadigvæk godt skyde med på banen. Ja. Og jeg tror jo, nu har jeg allerede mine egne oplevelser, og for ikke at springe for langt frem i det, så vil jeg bare sige, at jeg tror generelt, når den her snak bliver rigtig varm lige om lidt, når alle skal ned og finde sin egen blyfri kugle til sin egen skydesetup, at jeg kunne mærke i starten med de her kugler, der refererede jeg tilbage til det, jeg har oplevet med min gamle, tidligere yndlingskaliber 270'eren, hvor jeg skød med en pragtfuld blykugle.
og alt op til stort set kronvildt faldt jo bare døde om, som ramt af lynet. Ja. Det er ikke helt den samme oplevelse, jeg har med dem her, kan jeg godt afsløre. Og jeg skal lade være, eller jeg vil sige, men jeg skal lade være med at bruge mine blyoplevelser som referencepunkt. Og det tror jeg er vigtigt, det tror jeg mange kommer til i de næste par år. Ligesom dengang vi skulle skifte fra blypatroner i haglbøssen. Vi refererer til noget, som er historie. Det er passé, det bliver ulovligt, det kommer aldrig tilbage. Så det her skal vi forholde os til. Jeg tror bare, og det er du ret i, men en gang imellem, så er man jo nødt til at lære historien, ikke? Men man skal passe på at ikke kigge tilbage, for du er fuldstændig ret. Vi kommer ikke tilbage, vi skal kigge fremad, for vi skal ikke den vej igen. Nej. Men derfor er man nødt til måske at have det liggende lidt i baghovedet, fordi det er noget, der har siddet så fast, at vi har skudt med det ammunition i så mange år. Ja. Så man kan ikke lade være med en gang imellem lige at kigge, hvorfor var det virkede? Ja. Men det gør det nye altså også. Ja. Så du er fuldstændig ret. Nu tager jeg lige fat i de her 2 patroner. Ja. Fordi barnskuglen, som du jo har skudt med i en... 33 år. Faktisk i en menneskealder. Den kender du jo rigtig godt. Og den skyder du med. Ja. Men er det rigtigt forstået, at den her lidt nyere sakskugle, som er en fragmenterende kugle, den har du faktisk ikke skudt så meget med? Nej, jeg har faktisk slet ikke skudt med den. Fordi at du må godt pille ved dem. Og igen, når man kigger på dem, jamen, så er der jo ikke sådan umiddelbart nogen forskel på dem. Min barnelærdom har jo været, for at gå tilbage til bly, at jeg er blevet opfostret med, at jeg vil gerne have noget, der beholder sin restvægt. Altså, ligesom tilbage til barns, det er jo det, de bliver ved med at skrive, at en restvægt bagefter, hvis man finder projektil, er meget, meget tæt på 100%. Så jeg i min barnelærdom har jeg sådan lidt med det der med, hvorfor skal ting så gå i stykker? Jeg vil egentlig stadigvæk fastholde det der med, at det skal være så tæt på 100%, at det skal holde sammen, fordi det afsætter bedre energi. Men dem, jeg så kender, der bruger de her fragmenterende, jamen, så er det jo ikke, fordi det ikke også gør arbejde. Det gør måske bare et andet arbejde. Og jeg vil også sige, når jeg er ude og holde foredrag, og folk spørger mig, hvad skal jeg så vælge? Jamen, så siger det skal du egentlig selv finde ud af. Gå ud, ligesom I har gjort. Gå ud og skyde og prøve, hvordan virker den her for dig, og hvordan virker den her for dig. Og så gør så sine egne erfaringer. Det kommer man længere med, fordi der er ingen tvivl om, at de begge to gør det, de skal. Men som du også kommer ind på lidt senere måske, at de gør det måske lidt anderledes, end du har været vant til for din gamle 270'er. Ja. Men i bund og grund, så er det jo egentlig bare et spørgsmål om, at vi stadigvæk skal sørge for, at dyret har mindst mulige lidelser, og det ligger der, så vi kan gå hen og samle op og anvende det fuldt ud bagefter. Og så føler jeg også, at vi skal italesætte, når du nu skyder på et dyr, der står stille med siden til, hvor vil du gerne have, at kuglen rammer? Ja. Ja. Ja, altså, jeg tænker meget på kødet. Jeg er jo ikke svensker. Nej. Men alligevel tænker jeg meget på kødet. Så jeg gør faktisk mange gange det, at jeg sætter måske kuglen altid lige bag ved bladet. Fordi jeg ved, hvis der er noget, der går ind og rammer knogler, så går det i stykker. Og knoglerne går i stykker og laver måske en større sådan kødødelæggelse eller skade på dyret. Og derfor sigter jeg lige bagved. Okay. Men når vi måske, og det ved jeg ikke, om vi kommer ind på senere, men så kan vi bare tage den nu. Hvis man begynder at kigge producenterne af det blyfri ammunition, så viser de faktisk på deres kasser efterhånden, hvor meget det ekspanderer i forhold til de der forskellige hastigheder, det har. Og det er jo ikke noget, vi har tænkt over før, fordi det her gamle blyholdige noget, jamen det ekspanderer jo altid og trækker sig sammen og laver store kan man sige, svampeudformninger, uanset hvilken afstand man næsten skød på. Og det gør det blyfri ikke, fordi det er jo et meget hårdt metal. Ja. Og så er det så, jeg siger til folk, jamen hvis du er i tvivl om den virkning, projektil har i forhold til ekspansion, jamen så gå hen og ramme knogler. Og det siger jeg i hvert fald til folk, der skal skyde langt, altså dem, der tager
over i de der Standlandene. halvrussiske, sydrussiske gamle territorier, ikke? Yes. Og skal skyde langt på de her geder. Ja. Hvis de er det mindste i tvivl, og det får man jo også at vide, når man er i Afrika, knogler. Fordi så ved vi, at dyret får den, altså kuglen afsætter den effekt i dyret. Og så... Jeg vil også sige, at i forhold til det, vi har gjort, fordi jeg lærte også, første gang jeg var i Afrika, fik jeg også at vide, glem det der gamle mellemtyske noget med op af forbenet og lige en håndsbredde tilbage. Ja. Op af forbenet, stort set lige midt på dyret. Ja. Så rammer du skulderbladet, helt sikkert på den ene side, og formentlig også på den anden side. Ja. Og også for, at vi kan, fordi det har en effekt, rammer vi, altså hvis vi siger de der 20 cm, rammer du lidt i bunden, rammer du lidt i højden, lidt til siden, det har en effekt. Ja. Så for nemhedens skyld har Cooper og jeg sagt til hinanden, vi prøver at skyde og ramme det samme sted hver gang. Ja. Og der er det nemmest op af forbenet, midt på dyret. Yep. For så har vi noget at rette os efter. Ja. Fordi hvis vi skulle sigte den der håndsbredde bag ved skulderbladet, så 10 cm fra eller til betyder faktisk meget på det område af dyret, hvorimod er inden for skulderbladet nogenlunde det samme. Så det har vi forsøgt at ramme det samme sted hver gang. Ja. Og det er faktisk også en af de ting, jeg bruger, når jeg holder min skydeevent, så har jeg lavet nogle figurskiver, som er sådan en papskive, der er limet op, eller en skive, der er limet op på et stykke pap, eller noget gennemskyldigt materiale, ikke? Og så bagved har jeg mit stålmål, som lige nøjagtigt dækker de der 20 cm, det vitale område. Og der kan jeg jo så se, når folk kommer og skal til at skyde på de her figurer, så vil de gøre ligesom det er jagt, fordi det er jo sådan en jagtrelevant figur, ikke? Så sætter de den sådan lidt bagved, og så siger den ikke pling. Så siger han så, ramte jeg den ikke? Ja. Jo, selvfølgelig ramte du den. Du ramte den bare ikke på bladet, hvor det er vitale, og det kender vi fra bukkeprøven. Jamen, der er den lille ring. De der mange af de skiver, man bruger i dag, der er sådan nogle pointringe, som sidder på bladet. Så kommer man til at skyde lidt bagved, jamen så rammer man ikke for den der gong-gong effekt. Så du har fuldstændig ret. Jamen, hvis man skal op, forbenet er altid et godt retningspunkt at gå op, fordi man har måske ikke, ligesom vi havde i gamle dage på bukkeprøven, den der store hvide skive, vi vidste, hvor vi skulle sigte. Jamen, så brug forbenet, og så gå op, så er du altid sikker på, at du rammer dyret. Ja. Og så kan man altid diskutere bagefter, skal vi sætte kuglen lidt bagved for at få lidt mindre kødødelæggelse, ikke? Men jeg tror også, det er en oplevelse, vi har haft, specielt med de blyfri kugler, er det her med, fordi de kommer så hurtigt, og de er så hårde, at vi har oplevet, jeg har i hvert fald personligt oplevet, en større effekt ved at sætte den midt på. En knockdown-effekt på dyret, end hvis jeg har holdt de der lille håndsbredde til højre for bladet, fordi den kommer altså fiskende lige igennem. Ja. Hvis ikke den rammer noget hårdt, så det kommer vi også til at se. Vi har noget videomateriale med. Og det kan være, at vi egentlig skal spole lidt frem til at se på det. Fordi nu har du kun skudt med Barnesen. Jeg hørte jo, jeg tror, vi fik forklaret den der sakskugle. Du sindssyg. Den rammer, den fragmenterer, dyrene falder stendøde om. For vores, uden at lægge ord i din mund, min oplevelse med barnskuglen er, den slår super fint ihjel. Dyrene dør. Men kuglen fistrer igennem. Og dyrene oplever at dreje lige et par gange rundt om sig selv, og løber 50-200 meter, og de er jo stendøde. Det gode ved, at de drejer rundt et par gange, er, at jeg kan se blodet vælter ud af dem. Ja. Alt er godt. Men den falder ikke om, som ramte lynet. De gange, vi rammer den der, hvor vi gerne vil have den i virkeligheden. Ja. Rammer du så en lille smule dybere, så er det endnu værre. Og så sakskuglen skulle ligesom være, hørte jeg, den her vidunderkugle, der bare fik dyrene til at falde døde om. Det vil jeg ikke sige noget om endnu, for det kommer vi til at se lidt om. Men jeg tænker, inden vi ser vores lille videosnæs af nogle dyr, vi har skudt, din egen oplevelse, Gub, af de blyholdige. Bare sådan kort, hårdt, uden at afsløre alt for meget af det, vi ser. Men de blyholdige eller de blyfri? Undskyld, blyfri. De blyfri. Altså, jeg har været sindssygt glad for barnskuglen. Men jeg har oplevet det her med, er jeg lige den her lille håndsbredde bag ved skulderbladet, hvor der er chance for, at der ikke nødvendigvis er knogle lige med det samme. Der, altså,
det er som om, de er blevet ramt af lynet, og så går der de her, som du selv siger, 50 til 200 meter, og jeg kan se på den er stendød. Og det ser vi også i videoen lidt, der pølser blod ud på begge sider, og det er færdigt, men der er ligesom ikke den her knockdown på en eller anden måde. Og jeg havde sindssygt høje forventninger til Saxkuglen, og havde lidt blandet oplevelser med den. Da vi tog afsted i 4 dage, og havde sat os for at skyde en vis mængde dårvildt, og sagde, de første 2 dage skyder vi med barnskuglen, de næste 2 dage skyder vi med Saxkuglen, for at ligesom have noget at holde det op imod. Og vi var oppe på omkring 60 dyr på de 4 dage, os 2 imellem. Og det var en blandet pose bolsjer på en eller anden måde. Altså og det kommer vi til at se om lidt, men der er nogen, der bare siger smok, hvor man sikkert har ramt det, man lige skulle ramme, eller der har været en fli af den her fragmenterende sakskugle, der har gjort det, at den skulle, og været op og ramme i ryggen, eller gøre et eller andet. Og så var der også nogen, som faktisk reagerede fuldstændig, som jeg kender fra barnskuglen. Barnskuglen, ja. Skal vi ikke lade være med at tease mere om den der video? Lad os lige se de der klip, så kan vi snakke om den bagefter. Vi starter med lige at se en lille film med saks. Yes. Ja, den gik dernede i knaldet. Jeg gjorde den. Det er også en saks, den der, ja. Ja. Der er ikke nogen tvivl om, den har det skidt. Nej, og det der, især det der, når de drejer rundt. Ja. Du kan faktisk se dem. Altså, du ser dem jo fra alle sider, og blodet vælter ud. Ja. Men, altså den her op igen, ikke? Ja. Ja. Men altså, jeg selv vil også sige, det er jo altså flugtafstanden er jo ganske få meter, ikke? Jo, men nu er der ikke nogen af dem her, der løber så langt. Jeg har oplevet, at de løber op til 200 meter. Nå. Med begge kugler, faktisk. Altså, det her er måske også et mere kontrolleret, hvad kan man sige, miljø, vi har gået på jagt i. Fordi der, hvor jeg har oplevet den største flugt, er på de her monterier eller drivjagter, hvor dyrene måske også kommer med en anden mængde adrenalin, eller 20, 30, 40 hunde i hælene på dem, og så pumper der måske noget andet rundt. Ja. Men Skal vi hoppe direkte til at se barnsfilmen? er det ikke sjovt, så har vi noget at holde det op imod og snakke om. Her har vi faktisk et eksempel på en, der løber i hvert fald 100 meter, før den lægger sig ud for billedet. Her snakker vi 20-30 meter. Det der, at de kommer op igen og løber nærmest. Og det som... Ja, nej, det tager vi lige om lidt øjeblik. Sådan. Specielt den her er for mig den klassiske. Men der kan du også se, at den sidder sådan lige lidt bag ved skulderbladet, ikke? Ja, på udgangen. Ja. Men det her er meget, som vi siger, når vi nu prøver at sigte det samme sted. Det der er rigtig meget den oplevelse, jeg har med barnskuglerne. De drejer et par gange rundt og løber et eller andet antal meter. Men i virkeligheden, så oplever jeg jo ikke den helt vildt store forskel på de to kugler. At det er som om, at sakskuglen skal vi sige, har den her knockdown-effekt, når og hvis et eller flere fragmenter rammer ryggraden. Så falder den op. Så er den stendød. Og den falder bum, som ramte lynet. Men hvis en af de fragmenter ikke rammer ryggen, så oplever jeg den meget som barnskuglen. Og det er jo tilbage til de her dyr, de er jo ramt rigtigt, og de er jo stendøde. Min udfordring er, når jeg
tænker tilbage på, hvordan jeg er vokset op med trykjagt eller drivjagtsreglerne, som rigtig mange steder er, man står på et spor, skyder du på et dyr til venstre, som ikke er synligt forændt, så må du ikke skyde mere til venstre, for ikke at ødelægge forsvejshunden. Så kan jeg godt afsløre, at inden for den første time, så har jeg skudt 2 skud. 1 skud til venstre og 1 skud til højre, og så kan jeg ikke skyde mere i den sort. For jeg ser ikke de dyr dø. Nej. De bliver ramt, og jeg kan have en formodning om, at det var rigtig godt skud, men de løber videre. Og nu har vi set nogle billeder her, hvor vi har muligheden for at følge dyrene relativt lang tid. Det hjælper selvfølgelig. Men hvis ikke jeg har det, og jeg var på en jagt i december på Sjælland, hvor jeg skyder 2 hænder og 1 spids dogkalv. Ja, spids doghjort. Ingen af dem forænder. Og jeg skyder 1 ned ad et spor, hjorten ned ad et andet spor, og den anden hen der. Og så havde jeg kun det sidste spor at skyde nedad, for der måtte jeg heller ikke skyde, hvis ikke den var synlig forændt. Og de var stendøde, men de falder ikke døde om. Og det tror jeg måske bare, vi skal vende os til. Eller hvad? Hvad tænker du? Der har jeg lige modsat jo. Jaha. Jeg har ikke skudt så mange stykker vildt, som I har med den, kan jeg jo godt høre. Men jeg kan ikke mindes, jeg har skudt noget med den ekspanderende, der ikke er gået ned på stedet. Jo, en dogkalv, men det var mit egen. Det var en for langt tilbage kugle, okay. Fordi den kom bevægeligt. Men den løber så jeg skal hen og give den et fangskud, fordi kuglen sidder for langt tilbage. Alle de stykker vildt, jeg har skudt med barneskuden, de er gået ned i knaldet. De drejer ikke engang rundt om sig selv. Men så kommer jeg til Afrika. Jeg tager til Afrika hen over jul og nytår, og skal selvfølgelig også lidt på jagt dernede. Det eneste, jeg skød dernede, som gik ned i knaldet, som herhjemme, det var en lille steinbuk. Og den kender jo alle sammen størrelsen af. Ja. Da jeg skød den der gris, og de der impala og alt, jeg tænkte, hvad fanden skete der lige her? De løb jo, og grisen også, løb jo af helvede til. På samme måde, som du ser, nu kan jeg ikke længere skyde ned i det spor. De var bare ikke løbet anden 20, 10, 15, 25 meter. Men der ser jeg lige pludselig og tænker, hvad? Og jeg sætter egentlig kuglerne, som jeg gør herhjemme. Er det så fordi vildt dernede er mere skudstærk, eller har det mere overlevelses? Lidt som du snakker om på Monteria, ikke? At de er fyldt med adrenalin, og det ved vi jo, afrikanske vildt, det er jo, hvis de står stille, bliver de slået ihjel. De er vant til, at der skal ske noget. Om det er det ved jeg ikke, men det er sjovt at se den der forskel på, hvordan tingene virker, og hvordan det ikke virker i sin eget hoved. Hvorfor er det den forskel? Jeg har lyst til at holde den her i hånden, mens jeg fortæller den her historie, fordi jeg har i Spanien skudt en kronhjort 7 gange på skulderen. Og den drejer rundt, og i 7. skud skyder den så på halsen. Der faldt den død om. De 6 andre skud sidder på skulderen. Ja. Og vi har tid til at se på den. Den reagerer ikke på skuddet. Så kommer jeg til Afrika, hvor vi alle sammen ved, notorisk, de her dyr, de er skudstærke, og de er bare nogle banditter. Ja. Kudutyr skyder, den springer op i luften, fuldstændig som tekstbogen forklarer den, løber alt, hvad den kan. Vi kan ikke finde en bloddråbe noget sted. Og vi leder. Vi går alt for langt, og vi har hunde, og de løber væk, og der går 2 timer, før jeg bare går en lille runde. 20 meter væk fra påskudstedet, der ligger den her kudutyr stendød. Ikke en dråbe blod er kommet ud af, fordi det er jo også et højt dyr, så skuddet sidder selvfølgelig højt på skulderen. Men det der jeg synes, der er interessant ved det, er kuduen, som er et af de notorisk mest skudstærke dyr. Den løber alt, hvad den kan, efter at have blevet ramt. Og den når 20 meter. Ja. Så falder den stendød om. Ja. Og så sidder vi og kigger på en dogkalv, der er i gåseøjne i live og i gang i 2 minutter. Ja. Hvis en kudutyr får lov til at løbe i 2 minutter, så er den 1,5 kilometer væk. Ja. Og så er det et spørgsmål om, er det dyrs størrelse, tyngde, drøjde? Du har en helt anden oplevelse, end jeg har med den her kugle. Jeg har en lille smule bedre knockdown-effekt på saksen. Den har jeg skudt mest med på drivjagt.
Men det er kun når, som jeg siger, min teori er jo, at det er jo kun når en af de her vinger rammer ryggraden, så falder dyret stendødt om. For hvis ikke den gør det, så løber den alligevel. Der er masser af blod på jorden, der er gennemskud på begge kugler, men jeg er frustreret over, at vi ikke har de samme oplevelser. Og Gub har en tredje oplevelse. Jamen, det er jo sjovt, fordi 2-3 år siden, da vi var på drivjagt i Spanien på Monteria, hvor vi skød med bly, hvor vi stod med 270'eren. Alt sagde bare klask. Næste år sted igen. Så står vi igen, og der har vi også Martin med. Og det er 3 vidt forskellige oplevelser. Mm-hmm. Du skyder din kronhjort 7 gange. Alt, hvad Martin har skudt, det triller ned. Og det sjove var, at Martin havde min nabopost. Ja. Og vi skyder cirka 20 dyr så på den her post hver, ikke? Jeg havde en kronhjort, jeg skulle skyde 7 gange. Martin skyder cirka 20 dyr i 20 skud. Og de falder stendøde om. Ja. Og derfor tror jeg bare også, at man skal sørge for at sige, at jeg har allerede hørt historier om, at det virkede ikke så godt som det gamle. Hvor jeg siger til dem nogle gange, jamen I har jo altså også oplevet med de gamle blyholdige svampende kugler, at hjertet var skudt ud på det her stykke råvildt, og den spurtede bare 200 meter væk. Så det vil man stadig man skal passe på med at ikke at give forhastede beslutninger til sig selv, om det ikke virker, for det gør det, og det kan vi også se. Lad os lige slå en streg over de virker. Ja, selvfølgelig virker de. Ja. Og dyrene dør af det. Men det er en ny oplevelse, synes jeg, vi skal vende os til. Og det er tilbage til det, noget af det, vi snakker om til at starte med. Vi kan ikke bruge det sådan noget. Vi kan ikke sige, at jeg er ikke så imponeret over det der, fordi jeg kan huske, hvordan min blykugle gjorde. Ja, det er fint. Det kan du ikke bruge sådan noget. Hvis du så er utilfreds med en type blyfri ammunition, så må du prøve en anden. Ja. For det er ligesom, det er jo realiteten nu. Og der findes jo efterhånden lige så meget på markedet i dag, forskelligt, som der gjorde dengang med det blyholdige. Ja. Og der kommer jo formentlig mere og mere af det. Ja. Så er der også en anden ting ved det, som vi i hvert fald snakker om, da vi tog ud for at teste dem her. Det er ligesom kødødelæggelsen, eller hvad skal vi ligesom snakke om? For jeg gik i hvert fald ind med det, til det med en teori om, okay, de dyr, vi skyder med sakskuglen, det må jeg kunne se indvendigt. Om det er ansamlinger af blod, eller om det er kødødelæggelser, eller hvad det er. Ja. Der havde jeg en rimelig stærk formodning om, at der var sket mere ravage inde i dyret, end med barnskuglen. Mm-hmm. Og det vil jeg så sige, det fik jeg, synes jeg, rimelig stærkt understreget, at der var forskel. Stor forskel. Ja, altså de var mere blod og der løbet. Blod. Jeg tror faktisk, vi har et par klip med det også, men hvis vi lige kan du huske tilbage til den sorte hjort, en af de sidste saksskudbilleder. Ja. Den ville Gub gerne have skuldermonteret, så den står jeg og flår en time efter den er skudt. Og den er skudt på skulderen. Der er blodudtrækning, altså kageblod mellem musklen og skindet, helt op til ørerne, på begge sider af halsen. Og den er skudt på skulderen. Ja. Det var helt utroligt at prøve at flå nogle af de her dyr, der er skudt med saksen. Den blod, der er mellem dyret og huden, det trækker så vildt ud. Men jeg tror, vi har nogle billeder, har vi ikke? Jo. Eller hvad? Jo, der er et par billeder, og det tror jeg mere er indvendigt dyr, men hvor man også ligesom kan se, at der er sket noget. Og det er måske også nogle af de ting, som man skal sige til folk, når de nu skal ud og vælge, skal jeg vælge fragmenterende eller ekspanderende, så måske i dag mere tænke over, hvad er det for noget vildt, du skal skyde? Er det bare skadevoldende vildt, som det ikke skal spises, eller er det noget vildt, hvor jeg skal bruge alt? Jamen, så skal man måske vælge noget, der ikke har det der blodomløb. Eller kan man sige, jamen, jeg skal i dag sørge for at det går nok, hvis forborgen er gået lidt i stykker og ribbenene, fordi jeg vil hellere sætte et dræbende skud, og så spise det af kødet igen. For der er jo ingen tvivl om, at og det er jo også det, man har sagt med det blyholdige, men der skulle man jo skære de der store kage ud, for at ikke komme til at skyde, eller spise det der blyfragmenter. Og det er jo nok egentlig bare lidt det samme, man skal gøre her. Jamen, så må man skære det der fra, fordi vi skal heller ikke sidde og tykke i messingstykker, vel? Nej, det heller ikke. Det går lidt ud af. Det kan være, at tandlægen bliver glad, ikke? Fordi man skal ekstra. Jamen, jeg tror, det er en god pointe, det her med at ligesom gøre det til en afvejning. Hvad er det ligesom, jeg skal ud, eller hvad er det for en jagt, jeg skal på nu? Skal jeg på min drømme trofæjagt, hvor den der hjort, den bare skal? Ja. Eller skal jeg ud og skyde til gryden og fryseren? Ja.
så kan det helt klart være en fordel at have gjort sådan nogle tanker omkring det. I hvert fald min personlige opfattelse af de dyr, vi har skudt med de 2 forskellige kugler. Og derfor, som sagt, var jeg ude og holde foredrag her i onsdags, hvor jeg jo også bliver spurgt til, hvad skal jeg så vælge? Og det siger, jamen det skal du selv. Men når du nu spørger mig, var jeg inviteret på en jagt nede i Tyskland, Polen, hvor jeg ved, at jeg skal skyde en stor kejler. Og vi ved, om nogen af den kejler er ret skudstærk. Jamen, der vil jeg nok ikke vælge en fragmenterende, fordi når man ser i de der gelantineskydninger, ser sårkanalen, så er der ikke nogen sårkanal. Jo, det er det, men det er en anden type sårkanal, der er med de der homogene kugler, som holder sammen. Fordi lige snart du rammer med de fragmenterende, så starter energien allerede i skindet. Altså den afsætter energien, og så sætter den alle de der splinter. Så der vil jeg sige til folk, min egen erfaring vil være rent teoretisk, for jeg har ikke prøvet at skyde, som sagt, på en krig, men der vil jeg vælge barns, altså en homogen, der går igennem, der vil jeg ikke vælge en fragmenterende. Vi er bange for, at al energien kommer til at sidde i skindet. Ja. Så der vil jeg have noget, der går igennem. Ja. Men man skal jo bare huske på de der fragmenterende, at den bagerste 2/3 af projektilet er jo stadigvæk den her klump, som fortsætter igennem. Ja. Så der er en sårkanal, men du har den der energi, der starter lige, når du rammer en skin, hvor den anden går et stykke ind, laver en sårkanal, alt afhængig af kaliber og projektilets udformning, et antal centimeter ind, som bare er en sårkanal, inden den der opsvamning går i gang. Men det føler også en helt anden snak, som vi i hvert fald har haft et par gange, det der med, at det kunne faktisk være sjovt at lave de her test i de her gelatineblokke, men få sat et stykke ben ind foran. Lad os få, fordi... Jesper, hvorfor har vi aldrig set en gelatineblok, som er skudt igennem et skulderblad? For der er så mange jæger, som skyder på den skulder. Ja. Men det skal vi bare have gjort, så. Ja. Jamen, det ser jo virkelig flot ud, når man står på messer og hårene, altså alle de forskellige ammunition, og de har de der kæmpe blokke stående, og jeg kan sagtens se hele kanalen, og al energien ligger lige, hvor den skal ligge i forhold til blokken. Ja. Hvilket er rigtig fint, hvis du har skudt den lige i maven. Ja. Men jeg kan ikke se det, fordi hvis den er gået igennem et forben eller en knogle eller et eller andet, altså afviger den, går den vej, altså hvor efterlader den energien hen? Det synes jeg kunne være... Skal vi ikke lige se de der billeder, fordi så tror jeg også, vi skal snakke lidt mere om det nemlig. Jo. Ja. Lad os starte med Barnes. Ja. Nå, så det er udgangshullet? Det er udgangshullet, ja. Og jeg vil sige, nu det er selvfølgelig svært at se her, men jeg synes, at det vi oplevede med Barneskuglen var rigtig pæne huller. Ja. Og ikke vild ødelæggelse. Selv når den var gået igennem begge skulderblade, var det faktisk til at have med at gøre. Og det var ikke et problem at brække det. Der var ikke alle mulige ribben eller skulderstumper, man stak sig på inde i dyret. Og kødødelæggelsen var minimal. Ja. Og det første billede af udgangshullet er den kalv, der bliver skudt ned mellem træerne, som løber ud af billedet i skudsekvensen fra før. Det der. Okay. Så det er faktisk ud på ja, hvad er det? 100, ja, ude på skulderen på... For hvad, det har været 170 meter, det skulle eller sådan noget. Ja. Og den løber stadigvæk de her 100 meter, ikke? Ja. Og nu er det jo heller ikke for at ødelægge et erhverv, men nu kender jeg et par slagtere og en kok. Og jeg kan jo høre lidt på de der slagtere, de er ikke meget for, hvis de får vildt ind, der er skudt med de der fragmenterende. Nej. Netop fordi, det som jeg også siger, den der, som vi kan se, det der blod omløbet noget, fordi de jo selvfølgelig skal bruge kødet. Ja. Og er lidt ked af, hvis der er en kunde, der bagefter kommer og har knækket en tand, ikke, og skal have til at... Det er ikke fordi dyret jo ikke er død på stedet og alt det der, men det er måske også det tilbage, at vi måske skal nu igen, altså skal tænke lidt mere over, hvad er det for noget, vi skal bruge det til? Ja. Skal jeg bare gå ud og... Eller skal jeg regulere om natten i morgen? Lige nok. Eller andet, så kan man måske begynde at snakke om noget slags, ikke? Skal jeg sælge det her kød, jamen, så skal jeg måske være opmærksom om, at en slagter siger, jamen, jeg er ikke så vild med det. Det kan godt ske slagteren, men tager det alligevel. Man skal måske skære alt for meget væk, så man ikke har håbet på 50 kilo kød, ikke, af sådan et dyr. Og så er det måske, når man kommer og henter posen, så er det måske kun 20, fordi at han simpelthen har skåret meget væk. Ja. Har vi billeder af saks? Ja, der er også et saks. For det interessante var, på den der tur, der afleverede vi 58, tæt på 60 stykker. Ja, til slagteren. Og siger til slagteren,
Jeg fortæller ham, at vi har skudt halvt og halvt. Ja. Og vi havde ikke markeret dyrene. Og han siger til mig, at han ved udmærket godt, hvad for nogle dyr, der er skudt med fragmenterende. Ja. Jeg vil sige, udgangshullerne var ikke... Jeg oplevede ikke udgangshullerne som markant større, hvilket også giver mening, fordi at vingerne brækker jo af og flindrer rundt. Men ødelæggelsen var markant. Og netop de der blodudtrækninger mellem skindet og i kødet, og så mængden af... Jeg har jo ikke indtryk af, at det er jo ikke altså kuglefragmenterne, vi skar os på, men ribben og skuldersplinter, som var spredt rundt i brystkassen på det der dyr. Altså, det mærker du lynhurtigt, når Det du står der. Og mærker man rigtig hurtigt. man kan godt se her på ribbenene og hele vejen igennem, hvordan det... Altså, Det går i stykker. Og jeg kan huske, efter den der tur, der sagde jeg til mig selv, at jeg er ikke sikker på, at jeg kommer til at skyde med saks på når jeg går ud og skyder et enkelt dårdyr eller et rådyr, som jeg skal hjem og spise, så vil jeg ikke vælge sakskuglen. Er jeg netop, som vi snakker om, på noget rovvildjagt eller drivjagt, hvor jeg ikke selv skal spise kødet, og er mere interesseret i en knockdown-effekt, så kan man snakke om en fragmenterende kugle, men som udgangspunkt, jeg vil ikke selv gå ud og skyde et køddyr og stå og skulle bakse med det der. Nej, men mindre igen, man siger det der, at jamen, jeg ved, at nu skal jeg lave en lækker middag, altså alt kødet er jo lækkert, det er ikke det, men jeg skal bruge ryggen, og jeg skal bruge køllerne. Ja. Skulle man så skære det andet fra, fordi det er lidt ødelagt, jamen, så kan man skære det fra, og så kan man tage det til ragu og de der små kødretter, ikke? Hvor, det ikke, hvor man kan stå derhjemme og bruge lidt tid på at sortere kødet. Fordi det kan jo stadigvæk, noget af det kan jo bruges, men det er jo klart, at man, når man lige kigger de der voldsomme blodudtrækninger der, så sidder man også og tænker, er det godt, men kuglen gør stadigvæk sit arbejde. Altså, og den slår ihjel, og der må vi også tilbage til det her med, som jæger er vores fornemste opgave, det er at slå det dyr ihjel så hurtigt som muligt. Mindst muligt lidelse. Ja. Og hver gang der er nogen, der siger kødødelæggelse, så hører jeg kødforstyr på svensk. Ikke? På svensk. Og min allerførste eljagt, der sidder jeg om aftenen før jagten og snakker med en af hundemændene. Og han siger til mig, Jakob, hvis du har ramt en elg, så bliver du ved med at skyde. Uanset hvordan og hvorledes. Hvis du har ramt den, så skal den slås ihjel. Ja. Så første såt kommer der en ko og 2 kalve forbi mig, og jeg skyder et skud på kalven, da den løber forbi mig, og så vender den røven til at løbe væk, og så skyder den en gang til lige ind i bagi. Og så falder den stendød om. Ja. Den er ramt i første skud og i andet skud. Så kommer jagtchefen, som var svensk, og han bliver jo rasende over, at den var blevet skudt 2 gange. Ja. Og hundemanden kommer hen og klapper mig på ryggen og siger, det er super fint, Jacob, fordi nu ligger den lige der, nu skal vi ikke bruge tid på at lede efter den, og så videre, så videre, så videre. Og det husker jeg stadig ikke på, at vi skal slå dem ihjel. Ja. Så med så lidt postyr som overhovedet muligt. Og hvis der så ryger lidt kød, så er det, hvad det er. Og derfor tror jeg også, vi ser stadigvæk mange, som hvis de har den bedste effekt i en fragmenterende, jamen så skal de bare blive ved med at skyde med den, og så blive glade for den, og sige, okay, nogle gange vil det være kødødelæggelse, men I har garanteret også set andre gange, hvor der måske ikke var så meget. Mm-hmm. Jeg tror så meget med, at man skal gå ud og gøre sig sine egne erfaringer og oplevelser med det. Fordi vi har også snakket med, sjovt nok, andre svenskere, som nærmest sværger til den her sakskugle nu i samme kaliber, og har nogle helt andre oplevelser, end vi har. Så jeg tror, facit er, at det er svært at gøre sig klog på det. Vi kan snakke nok så længe om, hvad vi ligesom har oplevet og opfatter, og synes, vi har lært af det. Men og det er jo det, der er så sjovt. For eksempel, helt fra starten af, vi siger, at det er lidt en oplevelsessnak, det her. Ja. Og selv med 200 plus dyr skudt med de her 2 kugler, så er der jo ikke nogen af os, der sætter 2 streger under noget som helst. Nej. Jeg vil gerne sætte 2 streger under kaliberen. Ja. Den er virkelig... Det er der. Det er også mig. Ja. Men det er tilbage til, hvis vi skal prøve at gøre det lidt mere teknisk, Jesper, så skal vi have dig med på skydebanen og sådan en gelatineblok og et par dårdyrs forben. Så skal vi prøve at skyde igennem dem. For så tror jeg faktisk, vi når et sted hen, hvor at vi også får noget visuelt
vi kan bruge til noget, og så sammen med vores oplevelse. For det er jo sådan der, og det er jo det, vi jæger gør. Vi snakker jo baseret på en eller anden erfaring, som har sat nogle holdninger i os. Men hvis vi har oplevelser, samtidig med noget håndgribeligt, visuelt, vi kan se på sådan en guillotineblok, det kunne fandme med at være spændende. Ja. Men det er jo også derfor, det er lidt sjovt at sidde her. Det er, at nu sidder vi og har nogle erfaringer ud fra nogle billeder, nogle videoer, og det skærper faktisk vores nysgerrighed. Mm-hmm. Og det er jo derfor, du er allerede i gang med at sige, jamen hvad er så step 2? Jamen det var det her, fordi vi vil enten understøtte det, vi har set, eller vi vil have vores tvivl væk. Ja. Og det gør vi kun ved at blive ved med at være nysgerrige omkring det der, vi går og laver. Ja. Og det giver nogle muligheder, det du siger, jamen så kan vi reelt se, hvad gør den kugle, når den nu har ramt igennem den her forbindsborg, og så vi kan gå ind og finde kuglen bagefter i den her gelatineblok og sige, hvad. Og vi skal også, en anden ting, vi skal også skyde med den her på 500 meter, og 300 meter, og 400 meter. Ja, sakskuglen. Ja, de skal jo begge to i virkeligheden, ikke? Nej, hund. Ja, vi har en lille hund. Linseluse hund. Nej, jeg gad godt for det, når jeg kigger på dem. Så sig et eller andet. Jeg har lyst til, at du skal sige noget teknisk, ballistisk. Hvad er din formodning? Du har ikke skudt med den her på lang afstand? Nej. Det har du med den her? Det har med den. Det har jeg også. Super tilfreds. Har du en eller anden holdning til, når du bare kigger på den? Den flyver sikkert også rigtig fint på 500. Altså, når du umiddelbart kigger på den, så er den der ballistiske quotient, og hvad er det så for noget? Mm-hmm. Jamen, det er jo noget om flyveegenskaberne, og hvordan bryder den vindmolekylerne, når den flyver. Og når du umiddelbart kigger på de to, så er der jo ikke noget, der taler, at den der fragmenterende sakskugle har en dårlig ballistisk quotient. Mm. Den skal nok flyve ud og ramme og på både 3, 4, 5 og 600 meter uden problemer. Okay. Det er jo effekten derude, som er måske lidt mere interessant end flyveegenskaberne. Det er effekten der stadigvæk, hvor at de der homogene kugler i Barnesen der for eksempel gør, at de begynder at snakke om fabrikanterne, man skal passe på, når de... Nu tager jeg bare en 308, som alle kender. Det er også den, jeg viser på foredragen, fordi den kender alle. Mm-hmm. 308, der begynder den omkring de der 550 meter i sekundet, og næsten ikke svamper op. Mm. Der har den, fordi den har ikke meget energi tilbage, eller ikke energi, hastighed tilbage, som gør, at den ikke svamper så meget op, fordi det er et hårdt materiale, som skal svampe op, og det er jo derfor, man ser plastikspidser og huller og slisser og alt muligt andet, som fabrikanterne eksperimenterer med i dag. Og så siger jeg til dem, jamen 550 meter i sekundet, der er vi altså alligevel ude på en afstand, der siger 450 meter. Mm. Det er først derude, den ligesom måske ikke rigtig svamper op. Okay. Og så går vi tilbage til det andet. Hvad gør vi så? Ja. Så sætter vi den på skulderen, ind og ramme knogler. Ja. For den har stadigvæk energi nok. Den skal nok slå ihjel. Så det jeg faktisk drømmer om nu, det er, at vi skal lave en gelatine-testskydning på 100 meter med begge to. Og så skal vi lave en gelatine-test med begge to på 300 meter. Ja. Eller længere. Eller hvis man kan ramme. Du kan ikke ramme den på 500 meter alligevel. Nej, der har jeg idéen. Det er meget nemt. Det har vi i øvrigt gjort ved forsvaret, de der test, da vi skulle til at teste noget af vores finskytteammunition. Der lavede vi simpelthen en metalplade, hvor vi så skar et hul i, og så satte metalpladen op foran gelatineblokken. Så hvis ikke man ramte igennem hul, så ødelagde man gelatineblokken. Hvis det sagde pling, så var det en forbi. Så skulle vi lige skyde igen. Og det er jo... Så selvfølgelig kan det lade sig gøre på 500 meter. Det gør vi. Ja. Det skal vi gøre. Ja. Og så mødes vi her igen. Ja. Tusind tak, Jesper. Det var en fornøjelse. Jeg føler mig både en lille smule klogere, og egentlig ikke så meget klogere. Men heldigvis er vi ikke blevet klogere. Eller er vi blevet klogere? Jo, det er vi, men vi er også blevet mere nysgerrige. Ja. Og det er jo netop derfor, at vi så allerede nu sidder og men hvordan giver vi så vores gode råd videre? Fordi vi skal bare huske på, at der kommer ikke bly.
Nej. Det gør det Det er slut. og de virker, de der, nu siger jeg, alternativer, der er. Fordi der har været forsket i dem rigtig, rigtig længe og i lang tid, så selvfølgelig virker de. Ja. Men man ser måske en anderledes virkning. Ja. Og det er jo så der nysgerrigheden, den skærpes endnu mere for, at vi kan mødes igen næste gang og sidde og snakke om, hvad har vi så yderligere gjort for at gøre det her interessant, ikke? Og dele ud af vores erfaringer. Og så igen sige til folk, jamen så gør nu jeres egne erfaringer, men husk, der skal et vis antal til, for at vi snakker statistik. Vi skal ikke bare gå ud og sige efter 2 skud, at det her, det duer ikke, det gamle lort. Fordi det bliver ikke skiftet ud til det gamle, som vi kendte. Tak fordi I så med. Har du nogle spørgsmål eller kommentarer eller dine egne erfaringer, så må du meget gerne sende os en mail. Der står en mailadresse et eller andet sted her på billedet. Og ellers så håber jeg, at vi ses igen her i studiet til en ny snak om en jagtrejse, måske med en gæst eller alt muligt andet spændende. Tak fordi I så med.